Tak fordi I er kommet til det her pressemøde, hvor vi vil informere om at være medpassager, når jeg kører. For det er netop nu vigtigt, at vi holder fast, øh, når jeg drejer. <tryk> vi indfører tiltag for at sikre os, at vi holder os på den kurve, som vejen fører. Og det kan ikke undgås, at der kommer udsving, men både vi og eksperter kan forsikre om, at situationen fortsat er fuldstændig under kontrol. Og lad mig i den forbindelse endnu en gang pointere, at der ikke er pedaler i din side, og derfor har det ingen effekt, at du forsøger at presse foden ud gennem bunden af bilen, heller ikke, selvom du føler, at afstandskravet ikke er overholdt til forankørende. Ligeledes opfordres man kraftigt til at undlade at kommentere på min kørsel, og det er særligt kommentarer som huh? Må man godt køre sig stærkt her? Og pas på hende damen med hunden Ja, på det modsatte fortov I nabosovnet Disse kan have alvorlige konsekvenser for stemningen i bilen Vi kan og vil ikke acceptere Jeg skal ikke lige tisse nu Som sætning, før vi kører afsted Det er vigtigt, at vi alle prøver dette gør os for netop at undgå, at vi allerede efter 12 minutter skal begynde at lede efter en resteplads med et toilet. Og lad mig også slå fast. Vi er kommet langt, men vi er der ikke snart. Nej, stadigvæk ikke. Og om 4 minutter er der stadig ikke gået halvanden time. Vi vil arbejde på at skaffe ro ved at bestikke med kiks og slik, og man opfordrer til ikke at smide 45% af kiksen i bunden af bilen, som om I var en mentalt udfordret version af Hans og Grete, der bare dropper krummer hele vejen hen over Fyn, uden at indse, at hele sporet det ender på bagsædet af en Hyundai Gets uden aircondition. Jeg vil som afslutning citere Gandhi, som ganske rigtigt sagde, jeg har ret, så jeg får fred. Tak fordi du så min video. Jeg håber du kunne lide den. Hvis du kunne, så tryk på subscribe, for der er mange flere. Og hvis du har trykket på subscribe eller abonner, det hedder det vist på dansk, så opdager du det, når jeg kører flere videoer ind. Get it?